skal lade være med dine f***ing træsko. Jeg vil bare være venner. Og jeg tænker ikke, du er typen, der har så mange venner, så måske skulle du bare være glad for, at jeg gerne vil være din ven. Shit. Hvorfor er det, hun slukker lys hele tiden? Jeg går lige op og tænder for strøm. Yep. Ah! Gå væk. Var det en event? Ja, det var det. Oh shit. Oh! Hold så op. Jeg har forstået, at du ikke er helt fan af, at jeg er meget aggressiv. Oh shit! Oh! Nelly, you want to play? Kan hun egentlig bedst lide, om man er alene eller ej? Det Det ved ved vi vi ikke. ikke. I kunne godt lide at slukke lyset. Gik. Tak. Hun slukker lys herinde. Han er der hårdt i øret. Rigtig klamt. Hvad nu? Der er ikke skidt på kameraet. Der er et barn, der griner herinde. Hold op. Det er ulækkert. Hvad siger du? Der er et barn, der griner herinde. Where are you? Hvad fanden, det tager sgu da kun 14 timer i bil. Basement. Thank you. Are you fat? Nå, Jeg tager som et nej! Good luck. Godt, jeg fucking holder i lågen. Ulubelup! Can you say something? Where are you? Stop, man! No! Der har lige været minus her. Her. Vi gider ikke at lege med dig. Gå væk. Gå væk, vi gider ikke så ring around the roses. Nej, der gav mig et chok. Skal lige lægger vi den her og tjekker lige. Der er freezing. Jeg har Ghost Riding her. Han kommer! It's coming. Jeg tror han er færdig. Skal vi ikke bare konstatere, at det lyder som demon, og så skrider vi? Jo. Oh shit! Det er kun en event for rolig. Han var lige bag ved mig. Fuck, mand! Can you talk? Der er Spirit Box. Hvor tak. Nej! Den er lige bag ved mig, nok for. Kom væk! Han kravler! Ja. Det er ulækkert, det er ikke glemt. Det er yokai. Det er ulækkert. Can you talk?
Hun altså falder til mig. Okay, jeg synes, vi skal gå nu. Okay, jeg kan ikke komme væk! Den lille pige! Den lille pige! Nej! Er du død? Nej! Lad mig være! Nå, det kan mig ikke. Så er det bare mig, der tager hele bussen for at få et billede, og så bliver jeg bare slået ihjel. It killed my teammate. We should leave. Ligger der bare billeder af en eller anden, der ligger i udkøkkenet. Fucking godt billede alligevel. Det er bare en 60-stjernet dead body, det er godt nok. Og nu skubber den til kameraet. Op for helvede, tippen kamera. Og lukke døren. Okay. Det må Det er man faktisk det er det bedste billede, jeg har set af mig selv længe. Det var dig, der ligger fucking tumlet. Det var det, jeg sagde, praktikanten der dør. Skal vi sige Raichu og komme videre? Oh shit! Nej! Lad mig være! Nej! Den lille pige! Lad mig nu komme væk! Det er vent. Det er fandme uhyggeligt stadigvæk. Fucking. Jeg skulle bare en motion sensor til godt bare mok. Hvad har jeg gjort den?